Så skal de nummerpladerne. De ligger i servicevognen. De ligger i servicevognen. Kommer du hen forbi? Det kan jeg godt. Med dem, så jeg lige kan se dem. Gider du andre den efter? Ja, det kommer an på, hvis det er langt. 11.53. De burde faktisk være ret jævnligt, de to biler her. Men det ser utroligt jævnligt ud her. Vi ser omkring 11.5, og det kommer i 11 og 11.17. 11 væk fra banen til Jes Barnersen, og 11.17 tager det Bertelsen i højre bane. Med i finalepladsen, det er David Abelard desværre ikke. Han har en position til nummer 10, og her laver han får lov at køre sit eget løb, og han har i øjeblikket en tid, der hedder... Ja, det kan ikke se, men han har været syvende hurtigst indtil nu. 11.53, jeg laver han så 11.22.